Hej, den lille video den handler om den opgave I skal lave i vores wiki, som ligger online. Det er en fælles wiki, som holdet har. Hvis I følger det link her fra mit Diashow, så vil I kunne komme ud på Wikipedia og se en liste over alle de forskellige typer og wiki, der findes. Hvis I følger linket her, så vil I gå over til selve opgaven, og det gør vi nu. Her har vi adressen til vores fælles wiki. Den står også i undervisningsplanen. I fik i går udleveret koderne, I skal bruge for at logge ind. Og her er selve opgaven. Når jeg mener, eller skriver undersøg faciliteterne, så tænker jeg egentlig, at I kan prøve at orientere jer rundt i, hvordan den er opbygget. Og i den efterfølgende lille video, der vil jeg vise, hvordan jeg går ind i wikien og gør det, jeg beder jer om. Og vi har også dannet grupper 2 og 2, som I kan så bruge.